Det domsprædikanter glemmer, det er barmhjertigheden. Det kan godt være, at de taler om det, men de bruger evangeliet som en håndøkse. Og det er ganske forfærdeligt, når sådan noget sker. Nu kan der jo være mange variationer af det. Man kunne også sige, hvad er det, der præger domsprædikanterne? Det er en form for fundamentalisme. Altså, nu tænker jeg ikke bare på bibelsk fundamentalisme, men fundamentalisme i det hele taget. Og fundamentalisme er altid noget møg. Det er altid ødelagt, det nuancerede. Og så er det lige meget, om det er den muslimske fundamentalisme, eller den ateistiske. Det er vel også fundamentalisme, der gør, at kristne, nogle kristne, må vi så sige, ikke, fordømmer troen på reinkarnationen. Altså den buddhistiske, østlige retning, som flere og flere tilhængere bliver tilhængere af, også i Danmark. Det vil jeg ikke sige, er udtryk for fundamentalisme. Hvis man siger nej til reinkarnation, så er det ikke sikkert, at det er fundamentalisme. Det kan jo også være, at man siger, at vi kan simpelthen ikke få flettet tanken om reinkarnation ind i kristendommen. Der er et sted, hvor man kan sige, at der, hvis kristendommen talte om reinkarnation, og Jesus så havde ville sige, at reinkarnation var gældende, så er der et sted i Johannes evangeliet, jeg tror det er kapitel 9, hvor der står, at Jesus og hans disciple møder en person, der er blind, og han har været blind fra fødslen. Og så siger disciplen til ham, hvem er det, der har gjort en fejl her? Er det hans forældre, eller er det ham selv? Og hvis man skal tage den klassiske reinkarnationstanke, så betaler jeg jo for det liv, jeg tidligere har levet. Mm-hmm. Men Jesus siger, at det er hverken ham eller hans forældre. Underforstået, når der sker noget ulykkeligt, noget ondt, så skal man altså ikke spørge efter, hvem er det så, der har gjort noget forkert. Det er ikke sikkert, det er årsag og virkning, der hænger sammen på den måde. Men er det syndigt at tro på? Der er jo mange, der tror på det. Det er syndigt at tro på. Jeg synes bare, det er forkert, men syndigt handler om... Men også skærer man sig selv fra himmeriget? Det er måske nok at gøre Gud lidt smålig, hvis man siger sådan. Altså, man må følge sin overbevisning og følge sin ræson og sin erkendelse så godt man kan. Og hvis man kommer til det resultat, at reinkarnation godt kan forenes med kristendommen, så er jeg bare uenig. Og jeg vil også sige, at det er, så stiller man sig også uden for den kirkelige bekendelse. Men man må jo rette ryggen og så stå for det, man mener. Og hvis man nu mener, at reinkarnation er det rigtige, så må man argumentere. Fordi der er mange, der mener, at de tror på reinkarnation samtidig med, at de er kristne. Ja. Og den kombination kan jeg jo sagtens tænke med. Ja, jamen så må man jo sige, at så må man tage diskussionen og debatten, og det gør man jo også tit. Mm. Jeg er tit ude at holde foredrag, og det er nogle gange, at det handler om reinkarnation. Ja. Hvis jeg skal være lidt fræk og morsom, så plejer jeg at sige til folk, at det altid undrer mig, hvordan man både kan tro på reinkarnation og på, at man mødes med sine kære i himlen. Altså den kan jeg ikke lige få forenet. Det er også en ulogisk konsekvens af min forstand på det hele. Det kan jeg godt se. Men tanken om reinkarnation har jo levet i alle religioner, og den, der har jo også været folk, som har, sådan en som Ingemann for eksempel, har nogle gange tanker, hvor han taler om sjælens træden videre ud i dødsriget. Ikke reinkarnation, det tror jeg altså ikke Ingemann troede på, men han talte om sjælen. Det gør Bibelen ikke, og Grundtvig drillede ham med, hvad mener du med det der med sjælen, der farer ud af kroppen? Altså, er du troende, eller er du ikke troende? Men det skal lige med, at Grundtvig og Ingemann havde et meget varmt og livslangt venskab. Ja. Så deres divergens meningsmæssigt fik dem ikke fra hinanden. En ting kan vi vel blive enige om, det er, at vi er en sjæl, altså alle os religiøse. Altså forsøget på at beskrive, hvad et menneske er, der bruger vi jo billedet sjæl for at tale om det indre, men nogle gange bruger vi også begrebet ånd. Og forholdet mellem sjæl og ånd er længere, end vi kan nå at komme ind på her, men der har man altså en influering fra den græske hellenistiske tankegang, som kommer ind over den bibelske. Okay. Fordi i det bibelske, der siger man menneske. Man siger ikke krop, sjæl og ånd. Okay. Men det gør den græske. Jeg tror, vi slutter på det her. Tiden er gået, og du skal have tusind tak, fordi du vil deltage. Selvfølgelig. Tak skal du have. Velbekomme. Tak. Her til aften har vi hørt nogle holdninger om etik og moral. Var du enig? Er din datter? Er din nabo? Vi mennesker lever side om side. Måske er tiden kommet til at finde ud af, hvordan vi gerne vil leve. Det er op til dig.
Det er dit liv,